Hej, mit navn er Carsten Hansen, og jeg vil gerne dele en historie med dig, som for 6 år siden føltes helt umulig at fortælle. For 6 år siden ramte jeg bunden, ikke bare mentalt, men fysisk, psykisk og helbredsmæssigt. Jeg kæmpede med stress, angst, astma, fibromyalgi, migræne, og senere i forløbet blev jeg også ramt af cancer og en blodprop. Det var som min krop sagde fuldstændig stop. Jeg havde ingen energi, jeg havde ingen overskud, og jeg havde ingen retning. Men på trods af alt det, traf jeg et valg. Hvis jeg skulle komme tilbage, så måtte jeg selv tage ansvaret. Jeg måtte finde min egen styrke, mine egne metoder og min egen vej ud af mørket. Så begyndte jeg at studere. Ikke bare lidt, men alt. Jeg kunne komme i nærheden af. Kosttilskud, træning, bevægelse, adfærd, vaner, epigenetik, meditation, yoga, åndedrætsøvelser og en lang række holistiske og alternative tilgange. I den proces valgte jeg også at tage et år på højskole, hvor jeg levede efter Ayurveda, den gamle indiske sundhedskoncept. Her lærte jeg om balancen mellem krop og sind, om daglige rutiner, ayurvedisk kost, urter, meditation og en mere bevidst måde at leve på. Det år blev et af de helt store vendepunkter i mit liv, fordi jeg ikke bare lærte teorien, jeg levede den hver dag. Og min krop reagerede, min energi steg, mit nervesystem faldt til ro, jeg blev stærkere, mere klar og mere nærværende. Stille og roligt begyndte jeg at forstå noget, der ændrede hele min rejse. At vi mennesker er langt stærkere, langt mere formbare og langt mere tilpasningsdygtige, end vi bliver fortalt. At vi kan påvirke vores egen biologi, at vi kan ændre vores adfærd, at vi kan skabe nye mønstre, nye tanker og nye resultater. Og at selv når livet rammer hårdt, så kan man godt rejse sig igen. I dag står jeg et helt andet sted. Jeg er i fysisk og psykisk topform. Og nu deler jeg min historie, fordi jeg ved, hvor meget det betyder for andre at høre, at forandring er mulig. Her på sociale medier vil jeg dele mange små videoer på 3-5 minutter, hvor jeg fortæller om præcis de ting, der gjorde en stor forskel for mig, både fysisk, mentalt og åndeligt. Det vil foregå på min YouTube-kanal, som hedder Sygdom-Nej Tak. Derudover har jeg lanceret min egen hjemmeside, som hedder Sygdom-nejtak.dk. Her vil jeg løbende lægge en masse indhold op. Anbefalinger, øvelser, opskrifter, sundhedsrutiner, teknikker til nervesystemet, som kreative værktøjer, du selv kan begynde at bruge allerede i dag. Mit mål er enkelt, at give dig inspiration, viden og praktiske metoder, som kan hjælpe dig på din egen rejse, uanset om du står i et mørkt sted lige nu, eller bare vil forbedre din hverdag og din adfærd og sundhed. Hvis jeg kan rejse mig, så kan du også. Og hvis mit indhold kan give dig bare en idé, et værktøj eller et lille skub i den rigtige retning, så er det præcis det, jeg håber på. Tak fordi du lytter med. Og velkommen til en rejse mod et stærkere, sundere og mere balanceret liv.